Den 13. satte vi kurs mod Ungarn. Ungarn er et interessant land, da der under facaden foregår mange korrupte ting, som landet selv og omverdenen ikke er klar over. Personligt vidste vi ikke selv noget om landets ikke særlig velfungerende styre. Budapest er hovedstaden i Ungarn, og byen har et indbyggertal på 1,7 millioner. Byens areal er lidt over 500 kvadratkilometer, hvilket svarer til cirka 6 gange større end Københavns areal, hvilket er på 86 kvadratkilometer. Navnet på byen er sammensat af 2 bynavne, Buda og Pest, hvilket ligger på hver sin side af floden Donau. Ungarn har et kontinentalklima med kolde, fugtige vintre og varme somre, og den gennemsnitlige temperatur er 9,7 grader. Temperaturen kan svinge fra alt til 38 grader om sommeren til minus 29 grader om vinteren. Ungarn ligger nummer 104 over mest lykkelige lande i verden, og Danmark ligger nummer 3, men har flere gange ligget nummer 1. Sammen med Ungarn ligger lande som Grækenland, Iran og Irak, hvilket er lande, som har mange udfordringer. Denne ulykke kan skyldes deres historie. De har aldrig vundet nogen krige, og derfor altid haft modgang. Dette kan mærkes på stemningen på gaden og befolkningens adfærd. Vi oplevede selv, at folk var meget afvisende og ikke særlig imødekommende over for os. Og desuden kunne de ikke tale engelsk, hvilket viser et lavt uddannelsesniveau. På McDonald's observerede vi, at det var voksne mennesker, som arbejdede der, hvor det typisk i Danmark er unge mennesker under uddannelse, som arbejder sådanne steder. Og dette tyder igen på lavt uddannelsesniveau. Dette kan også skyldes, at Viktor Orbán, som er Ungarns premierminister, ikke ønsker, at den unge generation bliver en veluddannet og oplyst generation, da de ellers vil blive en trussel for Orbáns styreform. Ungarn er præget af høj korruption og et lavt BNP-tal. Ungarns BNP var i 2014 13.903 ppb-dollars per indbygger. Når der bruges ppb-dollars, tages der hensyn til hver enkelt lands prisniveau og købekraft. Til sammenligning var den i Danmark i år 2014 60.634 ppb per indbygger. Dette svarer derfor til, at Danmarks BNP er ca. 4,5 gange større, og derfor har en gennemsnitsungarer en indkomst, der er ca. 4,5 gange mindre end en gennemsnitsdansker. Torsdag besøgte vi den danske ambassade, hvor vi hørte om Ungarns styre. Siden 2010 har Viktor Orbán været Ungarns premierminister, og han blev valgt ind på baggrund af et stort flertal. I 2014 blev han ligeledes genindvalgt af et stort flertal. Desuden var han landets premierminister i år 98-2002, og han er formand for landets største parti, Fidesz. På ambassadebesøget hørte vi om Orbáns korrupte styreform og om, hvordan befolkningens frihed og ytringsfrihed er blevet mindre gjort de seneste år. Medierne er under censur, hvilket giver befolkningen en vrangforestilling om, hvordan landet bliver styret. Ungarn er et demokrati og var faktisk det første land i Østeuropa, der gik over til demokrati, hvilket skete i 1988. Selvom landet er udadtil et demokrati, vil nogen mene, at styreformen er mere diktatur. Orbáns magt er så stor, at han kan få alle til at adlyde hans ordre og ønsker ved at bestikke folk. Vi hørte blandt andet en historie, hvor han besluttede at lave pensionsordningen om, hvilket indebærer, at når folk hver måned indbetaler deres pension, går de til staten i stedet, og dette er befolkningen ikke oplyst om. Orbán har også lavet en lov om, at det er ulovligt at være hjemløs, hvilket ikke hænger sammen med, at han sørger for, at folk, som sætter spørgsmålstegn ved styret, aldrig kan få et arbejde igen, og dermed er nødsaget til at gå fra hus og hjem. Politiet kører rundt og tjekker hjemløse folk på gadens papirer, og i og med, at de ikke har nogen, får de en bøde. Dette fører til, at hjemløse gemmer sig i skove for at undgå styret og politiet. Konkurrenceevne er et lands evne til at konkurrere på verdensmarkedet, og et lands konkurrenceevne afhænger af mange forskellige faktorer. Der er mange virksomheder, som flytter deres produktioner til Ungarn, fordi der er lave lønninger, skat og et generelt lavt uddannelsesniveau. Der er her tale om priskonkurrence, da det handler om at få den bedste kvalitet til den bedste pris. Dette vil altså sige, at udadtil ser Ungarn ud til at være et demokratisk, velfungerende EU-land, men under overfladen påvirker deres korrupte styre hele befolkningen og samfundets gang.